soldaten tog forklædet, og så gik han hen til det andet værelse, låste op og gik ind. Ej, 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 ej. Der sad hunden med øjne så store som møllehjul. Nej, ja, lad lige være med at se så meget på mig, sagde soldaten. Du kunne jo få ondt i øjnene. Soldaten gik hen til kisten og lagde heksens forklæde foran og sagde hop, og hunden hoppede ned på forklædet. Han åbnede kisten, og da han så de mange sølvpenge i kisten, ja, så smed han alle de kobberpenge, han havde. Og nu fyldte han lommerne og sit tornyster med sølvpenge. Soldaten lukkede kisten, og hunden hoppede igen op på pengekisten. Så tog han forklædet og gik hen til det tredje kammer. Soldaten låste op og gik ind. Tak for en vovse, der sad der. Det var nærmest uhyggeligt. Der sad rigtig nok oven på kisten en hund, der havde øjne så store som rundetårn, og øjnene løb rundt i hovedet på den, ligesom jul. Gung, di gung, di gung, di gung, di gung.